Velkommen til lyden af et bedre liv. Jeg er så glad for, at du er med os. Vi skal tale om sjælens erfaringer gennem tusindvis af eksistenser, muligvis i andre millioner af universer. Det her det er en reference til noget, vores gæst dag skriver om i sin bog, Klokketårnet i Piacenza. som han Nej. selv kan få lov at sige at rigtig om lidt. Fordi det er det er nemlig dig, Peter Fugtdal, dansk skønlitterær forfatter. Nu læser jeg lige op på Wikipedia. Søn af yogalærer Inger Marie Huda og forlæggeren Palle Fugtdal. Peter H. Fugtdal har skrevet 13 romaner, to tv-spil, en astrologibog og satire til DR. Og så er han 68 år. Er det rigtigt på Wikipedia? Ja, og så har jeg skrevet nogle tv-spil. Det var faktisk, jeg startede min karriere som øh, tv-dramatiker. Jamen, ligger det ikke æm... under det der satire på DR? Ligger det ikke under det, tror du? Ja, det gjorde jeg også, og det var i begyndelsen af 90'erne, ja. Så jeg har sådan beskæftiget mig med en hel del, men altså, det er helt klart, at romanerne har været hoveddelen i mit liv, og så har astrologien jo givet mig et meget spirituel livssyn. Så jeg skriver om spirituelle ting, og det er jo ikke altid det, man bliver populær på i det intellektuelle, skønlige miljø. Men altså, jeg er jo nødt til at gøre det, som jeg føler for, og det gør jeg jo så. Og derfor elsker jeg også noget som det, vi skal til nu. Ja, yeah. så velkommen til officielt. Tak for det. For officielt. en, for en, hvor mange, <laughs> hvor mange, hvad sagde du der? Jeg sagde bare, tak for det officielt. Yeah, officielt sagt, ja, officielt tak. ja. Nå, jeg skal jo lige have alle, fordi du er hurtig til de der jokes, så skal jeg jo lige nu have fanden. Men øh, jeg var bare ude at sige, hvor mange gange du har været med. Nede gang, det ved jeg ikke. Men, øh, men du har faktisk, altså du må være en af... Du er en af dem, der har været med flest gange, tror jeg. Altså hos ikke... dig? Ja, der er ikke så mange, der kommer tilbage, jo. Nej, men jeg tror jo på reinkarnation, så. <laughs> det er jo lige det. Men lad, os, lad os komme til det. Altså, øhm... jeg kunne godt tænke mig at tage udgangspunkt i nogle forskellige citater for niveau, Og så kan du ligesom øh... cirkulere rundt om, om det. Måske skulle vi jo lige fortælle lidt om, hvad bogen drejer sig om, for ja. den er jo meget speciel. Er det ikke en meget god Så idé? kan du også udtale øh, det der sted rigtigt. Ja, den hedder Klokketårnet i Piacenza. Og mit forlag vil jo selvfølgelig gerne have, en, at skulle hedde en roman, fordi jeg har skrevet 15 og 14 før. Og det er jo så det, jeg er mest kendt for hos de fleste. Ikke? Øhm, men det er faktisk en sjælsmemoir, vi jeg jo kalde det. Øh, en, i, I ordet roman ligger der jo det skønne litteratur, det er det mest af digt, men det er det altså ikke. Um, jeg tror det jo netop på, og det er jo det, jeg ved, du gerne vil tale om, altså jeg tror jo på, at vi har haft mange eksistenser, jeg tror på, at vi alle sammen er sjæle, før vi er mennesker, så jeg ved ikke, om jeg har opfundet begrebet sjælsmemoire, der er jo ikke noget, der er rigtig originalt her i livet, men jeg har i hvert fald aldrig set nogen skrive om det før, så det jeg skriver om, det er, jeg mener, det er dybest set en bog om identitet. Og selvfølgelig drejer det sig ikke bare om mig, fordi jeg håber jo, at det er noget, et hvert menneske, der læser, den kan spejle sig i. At vi alle sammen har haft utallige liv, og det jo gør jo så, at vi har nogle ting med os i bagagen, vi ikke kun finder via vores DNA. Øh, så jeg mener, det er interessant at prøve at øh, forstå, at et menneske er jo både vores sjæls erfaringer og det, vi har haft med os, måske i årtusinder, måske millioner af år. Det ved vi jo ikke. Og så selvfølgelig vores dag. Øh, hvad vi har fra vores forældre, fra vores forfædre, også fra vores forfædre to 300 år og måske tusindvis af år tilbage. Det vil sige, at vi er alle sammen meget komplicerede. Ja. Vi har alle sammen en masse i os, som vi så udtrykker, og derved er vi selvfølgelig også fuldstændig øh, enestående, hver eneste af os som mennesker. Det er i hvert fald til de håbefulde nyheder der. Ja, men det, det, er en, en lækker idé. Altså, det er, det er, en virkelig god idé, det du har lavet der, og, og meget oplagt. tænker på, at man kan teste sig og se sin ancestry, så se din stamtavle tilbage. Noget af det i hvert fald. Og, ja, det er jo, DNA-testen. Det, de, det er jo, det er jo ja. så det, man kalder videnskab. Og det, som da du har læst bogen, det, er at laver lidt grin med, <tryk> Det er, at jeg tog tre dna test og det er jo videnskab i modsætning til det, du og jeg står for. Ja. Det er jo videnskab, og de er meget forskellige, de tre dna test Så hvor meget videnskab er det, mm. kan vi heller ikke være 100% sikre på. Så hvad hedder det? Um... Men så koblede du så historier til fra tidligere liv. Ja. Altså jeg har jo altid, mener jeg selv, uh... ikke altid, men fra jeg var 30, har jeg begyndt at få... Uh at få drømme og oplevelser omkring tidligere liv. Og det, det har været meget vigtigt for mig. Og jeg startede jo i den spirituelle verden, startede jeg som astrolog. Men jeg vil sige, at jeg finder reinkarnation endnu mere interessant. Fordi det jo netop forklarer så meget om, hvem vi er. Og det forklarer også øh, både talenter og problemer, vi har, som du ikke nødvendigvis finder i, i dit DNA. Altså hos dine forældre, hos dine bedsteforældre. Mm. Og helt tilbage. Så bolden splejser mellem det, vi vil kalde den, den spirituelle virkelighed omkring, hvad er et menneske og så den rent videnskabelige, og derved kommer selvfølgelig også vores miljø, vi er opvokset i, for vi bliver forskellige mennesker af at være født i Danmark eller være født i Indien. Og øh, så har jeg personligt et kæmpe barndomstraume, der var så slemt, at jeg først fik fat på det, øh, ingen gang til at kunne få fat på det i 30'erne. Mm. Det kom til mig som 55-årig. Det er jo også en del af, hvem jeg er. Mm. Øhm, så, så jeg prøver at gå ind i alt det der. Og jeg har aldrig set en bog, der, der, der tager fat på den menneskelige identitet. Jeg, jeg mener og håber, den er meget original, fordi den netop både tager videnskaben, miljøet mm. øhm, og vores oplevelser øh, med ind over for at forklare, hvad er et menneske. Mm. Og så skriver du for eksempel. Jeg må tilstå, at jeg elsker fortiden lige så meget som fremtiden. Selvom den på sin vis fjerner mig fra det, som 35 års meditationer har prøvet at tvinge mig til, nemlig at være mere nærværende. Jo, men jeg er jo bare ærlig, ikke? Fordi vi ved, at de sidste 20 år er mindful-bevægelsen blevet kæmpestor, ikke? Altså, Eckhart Tolle er fantastisk til at skrive om det. Hele buddhismen er jo dybest set baseret på mindfulness. Og den har jo haft en kæmpe periode, hvilket kun er sundt og godt. Og yeah. øhm, jeg kæmper meget for at være mere mindful, men så jeg bare er det nok til at anerkende, at fordi jeg måske altid har været historieinteresseret, fordi jeg selv synes, jeg ved så meget om hver inkarnation, så er fortiden meget vigtig for mig. Og jeg griner af mig selv i øjeblikket, fordi i øjeblikket <laughs> så har jeg brugt en hel uge på at gennemgå mine 5.500 bedre jeg elsker at tage, det er min anden lidenskab efter at skrive og tage foto, og så er jeg siddet der med, med hele mit liv og gået tilbage, og, øhm, og det er måske sådan noget, der gør, når man bliver en ældre herre, men ja. øh, sådan var jeg sgu også, da jeg var 28. Ja. Ja. <laughs> altså, så, så jeg kan jo ikke påstå det, som nogen siger, at fortiden er ligegyldig. Hvorfor skulle jeg tænke på det? For det gør jeg. Altså, den, jeg, jeg beskæftiger mig med den, og måske også mere, end der er sundt. Uh, det kan jeg ikke rigtig selv vurdere, men det, den er meget vigtig for mig, og så og fremtiden, det er jo så det, vi alle sammen gør, hvor vi nogle gange bekymrer os om den, ikke? og især når man tænker på, hvordan verden ser ud i øjeblikket, så er der jo rigtig meget, vi får forskrækket over, hvis man går på YouTube og ser, om man nu går verden under igen, så skal man bare huske, at grunden til, at øh, folk gør det og skriver det i overskrifterne, om at nu bliver 2024 så forfærdeligt, og nu kommer 2025, og det bliver endnu mere forfærdeligt. Det gør de jo kun for at få likes. Fordi vi ved, at angst sælger ja. altid mere end noget andet. Ja. Det eneste, der er sikkert, det er, at verden er et kæmpe, kæmpe, kæmpe skift. Men om det bliver sådan, at som jeg jo hører herovre i USA, er om to år eksisterer USA ikke mere og er opdelt i. I mange lande og altså den ene katastrofe kommer efter den anden. Det kan vi ikke være sikre på. Tænker du over, vi... ja, tænker du over ja. det med, hvad man... jeg ved ikke lige, hvem jeg skal sige, men at der er en fordel for nogen i, at vi som befolkning bliver holdt i angst. Ja, ja. men altså øh... og som jeg siger altså, det er desværre svære faktum, angst sælger. Det er, det er ikke noget nyt. Altså. Hvis, hvis, hvis nogen bliver myrdet, øh, for eksempel, så sendes der flere aviser eller flere kliks online. Øh, angsten har altid været en stor del af det at skulle sælge et produkt. Så ja, der er mange, der spekulerer i den. Og øh, hvad hedder det? Det gælder jo om at finde balancen, ikke? Altså. Uh -huh. øh, og det var den, folk ikke kunne finde omkring vaccinationer, fordi enten var alle pro-vaccinationer, eller, eller alle de andre følte var at alle vaccinationer er fuldstændig øh, er skadelige, og øh, the government stod bag dem, ikke? og sandheden mm. er jo normal, som hos os med det lidt mere buddhistiske mindset, sandheden er ofte et sted midt imellem. Mm. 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 Yeah. Midt imellem yeah. angsten og håbet, og det du kan kalde naiviteten, ikke? en mange og håb og nervitet, Og imellem, hvad fortid fremtid og nuet nu eller hvad? Altså, fordi det er der, at du siger, at du har egentlig trænet med meditationer med at være til stede nu, men så er det, som om, der er noget, der virkelig har vist sig for dig, ved, at du gik tilbage i tid og så på ja. det der var. Så det er det her med, at ja, det er sjældent erfaringer, der ligger langt tilbage, men det betyder noget for vores liv nu. Det er, ja, må ikke, altså, fordi det betyder noget om, omkring. Altså hvis du vil vide, hvem du er og hvad der har præget dig, så er det i hvert fald vigtigt. Um, så jeg er jo altså ikke en af dem, der mener, at man bare ved at være mindful um, kan virkelig få fat på sig selv. Jo, den guddommelige del af sig selv kan man yeah. jo i den grad få fat i. For den guddommelige del kan vi kun kontakte i nuet. Men hvis vi vil. Altså på et eller andet plan, hvis vi som mennesker vil, vil, vil af med vores historie, især den, der er negativ, er vi jo nødt til at konfrontere den. Og det er jo selv et ekstremt godt eksempel på, fordi jeg har et kæmpe barndomstrauma, hvor jeg blev så godt som voldtaget som fire og et halvt år. Og mit liv... Det første først 100% godt, der jeg fik fat på det som 55-årig. Uh, som 55-årig kom uh, jeg af med de uh, spøgelser, uh, og det skriver jeg meget om i min bog. Så det der med, uh, at man bare kan meditere sig væk, eller være mindful uh, ved at, at være her nu, fordi at der er noget, man ikke vil konfrontere i sin fortid. Jamen, det kan godt være, at det fungerer for nogle mennesker, men jeg tror ikke på, at det fungerer for de fleste. Der er noget dybt arbejde, der skal laves først. Altså, det vi så ved, er, at vi lever i tider, hvor folk overgår det og overgør det. Det er helt sikkert. Altså, overgør med at gå bag i fortiden, fordi, som Eckhart Tolle jo også rigtig siger, du kan jo blive ved med at grave og grave og grave. Yeah. Og det bliver så også en sygdom. Det tror, jeg tror, jeg at den altså, nyere traumaterapi, som, som jeg er optaget af, jeg er netop opmærksom på det der med ikke at grave tilbage, så det er en anden form for i terapi om, hvordan du har tilpasset dig det trauma, og netop fået den personlighed. Men jeg synes, det er, det, er så fint, det du siger, det, det lander virkelig godt for mig. Fordi jeg er jo sådan en, der hele tiden er til at få det bedre, ikke? Og så er det sind -buddhismen. det, er, altså, altså det er sindet, der, der laver dramaet. Ja, men ja. som du siger, men der er jo en personlighed, og det er jo den, jeg går rundt med, så jeg kan ikke kun læne mig tilbage. Det er i hvert fald der, jeg, jeg er lige nu, hvor jeg resonerer rigtig godt jeg med det, det du også, siger. Det er jo også, du har ret i, for vi altså ligegyldigt hvad du siger, har vores kød en historie. Mm. Altså, sjælen har bedst af at være en ude, men du slæber altså rundt på en krop. Mm. Der er en grund til, at du har en krop. Mm. Øh, den skal have mad, den skal have sex. Mm. Den, det, det var altså, de to, den, for nu at nævne øh, de to vigtigste. relativt væsentlige ting. Blandt andet kan man sige, at sex er ret væsentligt, hvis man synes, at, at mennesket skal blive ved med at overleve. Så, ja. så, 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 vi har jo den her krop med sin historie, med mm. den historie også, ikke? Altså, og det kan vi ikke sige helt bort fra. Altså, jo, der er nogen, der kan ende med at sidde, måske i en eller anden grotte, og meditere og være mindful hele tiden, og der er jo de mennesker, som for eksempel Eckhart Tolle, uh -huh. som jeg mener er en af de få, der faktisk fuldstændig er det, han siger. Uh -huh. Altså han er, mener jeg, en af de der relative få, og mit gæt er, at der er ikke meget mere end et par tusind i verden, ikke? Som er der, hvor historien er ligegyldig, uh -huh. hvor vi er mindful, hvor vi er i nuet, og derved dybest set er i kontakt med vores guddommelige kerne hele tiden. Det vil jeg da også godt være, men ja, der skulle ikke nu. Sådan. Der er noget, vi skal igennem først, måske. I hvert fald, her ja. skriver du sådan her. For 6 syv generationer siden besluttede min tip-tip-tip-oldefar at springe ud fra klokketårnet i den der by. Og det har Piacenza. haft... Hvad siger du? Patienza. Patienza. Og det har haft en større betydning for hele min mors slægt, end man skulle tro. Det er jeg... jo... Nu får jeg gås ud af, ja. hvad jeg selv skrev. Ja, det, altså, ja. Det, det er jo så vildt, det betyder ikke? Det at det, det traume, der skete dengang, har præget hele vejen op. Men altså, det er jo også noget, epigenetikken, som ja. jo er relativt ny, siger. Ja. Altså, det, der er så interessant ved tiden, det er, at mysticismen, som du og jeg står for her, ikke? med astrologi og hver inkarnation, og, og jeg vil også gætte på 90% af dem, der gider at lytte til det her. Ikke? Ja. Mysticismen og videnskaben bliver splejset sammen, og jeg tror, det sker i løbet af de næste 50 år. Altså fordi der er så meget. Jeg mm -hmm. tror også, der er en sammenhæng, vil jeg skrive i bogen, mellem vores DNA og vores tidligere liv. Altså Præcis. der er en sammenhæng, ja. som jeg ikke tror, nogen har gennemskudt endnu. Der er mange, der vil give mig ret. Jeg påstår ikke, at den første, der siger det her overhovedet. Men, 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 men der er en sammenhæng. Og via epigenetikken ved vi, for at nu at vende tilbage til dit spørgsmål, der ved vi jo med sikkerhed, at vi traumer. Ja. Altså hvor, hvor genetikken vil sige, det er noget røv, den klassiske genetik, det er alt sammen kun det fysiske. Uh, så jeg oplever, uh, og jeg havde nogle. jeg fortæller om det i bogen, jeg er nok nødt til at gå lidt i dybden i det her, så... så da jeg jo går ud fra, at 98% af folk, der ser det her, ikke har læst min bog, og måske ikke engang hørt om den, hvis jeg er uheldig. Uh, så Men... i klokketårnet i Piacenza sker der det, at jeg for nogle år siden tog et rigtig godt kursus i det, der hedder Ancestral Medicine. Det vil sige, at, at man opdager, hvor meget man kan få ud af at få kontakt med sine forfædre, og de fleste af os kender jo til vores forældre og vores bedsteforældre, og nogle af os kender ikke rigtig mere end det. Men mm. vi har altså ting i vores blod og i vores kød, der er væsentligt, der går lang tid tilbage. Så jeg gjorde det, er det som man jo godt kan tale om her, for det vil næsten alle forstå, det er, at jeg mediterede meget på og lave nogle faktisk meget, meget enkle, jeg havde lært meditationsteknikker i at prøve at få fat i nogle forfædre, og øh, det gjorde jeg flere gange, indtil jeg følte, at der faktisk var nogen, der var hos mig, og var ved siden af mig. Og det var en fuldstændig fantastisk oplevelse. Fordi jeg mener jo ligesom de fleste her sikkert gør, at når man får gåsehud, så er det kroppens måde at sige ja på. Fordi vores sind kan bilde os alt ind, ikke? Du ved også i reinkarnation, folk siger, at de har været Napoleon. Ikke? Der er flere tusinder, der har været Napoleon og alt det der. Men det er vores krop, der fortæller os noget af rigtigt. Okay. Jeg ved, at de var der. Um, og jeg havde en lang snak med dem i det der meditative felt. Og uh, de fortalte mig så, at de var fra en by, der der hedder Piacenza. Det overraskede mig ikke for min DNA-test, som jo videnskab, jeg havde fortalt mig, at jeg havde italiensk DNA fra det, der hedder det nordlige Emilia-Romagna. Øh, Veneto, hvilket ikke overrasker mig, for det er der, jeg føler mig mest hjemme som sjæl. Og så i området syd for, for Milano. Og de siger så, at de er fra Piacenza, en by, jeg knap nok har hørt om andet end jeg har set på kortet. Og så fortæller de mig en historie, jeg genfortæller i bogen. Så nu gør jeg det bare ganske kort, så jeg mm -hmm. ikke keder jer for meget. Mm -hmm. Men det er, at øh, min forfader havde været præst. Og øh, han var blevet forelsket i Nonne. Og det var en skandale i byen, fordi de var sammen. Og på et tidspunkt går han så op i klokketårnet i Piacenza. Og skandalen er så stor, at han kaster sig ud fra tårnet og dør. Og hun er rasende på ham, fordi hun var en af de der mange kvinder, som dengang, der var tvunget til at blive Men en ikke var specielt kristen. Det, man gjorde dengang, det ved vi de fra, fra, historien. Også i Italien, det var, at hvis ens døtter blev gravide, så blev mm. de simpelthen tvang sin på et kloster, så de kunne blive ordentligt kristne. Og det var sket for hende, og det er den historie, de fortæller mig, og som I måske kan se, min kropslige reaktion er meget stærkere, når jeg genfortæller det her. ja. Yeah. Uh, jeg ved det er rigtigt, uh, da jeg skrev bogen, uh, mente jeg at det der var sket i omkring 1790'erne, omkring seks generationer tilbage. Da har jeg en fornemmelse af at det er lidt længere tilbage, hmm. i 1760'erne, men dybest set er det jo lige ligegyldigt. Hmm. Det der ikke er ligegyldigt, det er, det jeg synes der er helt fantastisk, er, at på min mors side hmm. har alle i familien lidt af højdeskræk. Ja. Yeah. Alle. Min bror, mig, min mor og min mormor. Okay, jeg kan ikke gå længere tilbage. Uh -huh. Hvorfor det? Uh -huh. Epigenetikken, der er videnskab, vil faktisk sige, ja, det er der noget om. Uh -huh. Jeg kan huske, at folk for 20 år siden grinte, når, når folk, hvis bedsteforældre havde siddet i koncentrationlejrene, at de arvede det trauma, det mente man var noget sludder. Mm. I dag ved man, det er rigtigt. Ja. ja. Så du siger, at du har, altså, jeg kan se, at du har den der kropslige reaktion. Er det, hvad er det for nogle følelser, der er koblet til den reaktion? Jamen, jeg bliver jo simpelthen berørt. Ja. Altså, jeg bliver ked af det. Jeg bliver ja. berørt. Ja. Men jeg bliver også noget andet. Jeg bliver fuldstændig show over, hvor fantastisk verden er. Mm. Hvor fantastisk verden er. Og jeg må sige, mit formål med at skrive Klokketårnet i Pertienza er, at folk får øje op for, hvor fantastisk det er at være menneske. Og hvordan vi øjeblikket er ved at slå en bro mellem mystikken, reinkarnation, astrologien mm. øh, og, øh, og videnskaben. Og jeg tror, det kommer hurtigt. Jeg tror ikke, jeg når at opleve det. Jeg er 68, men jeg tror at dem, der er en generation yngre end mig, jeg tror, det bliver sådan allerede om 10-20 år. Og der når du ikke at opleve det, eller hvad? Ej, jeg tror, at jeg bliver gammel. Det er jeg ret sikker på. Ja, men jeg, så kan jeg, du overgå. Jeg, jeg kan ikke være af de, de New Age-thopper, der påstår, hvor, hvor gammel jeg er. Men Nå. min fornemmelse er, at. Ej, min fornemmelse er, at jeg har mindst 20 år endnu. Okay, jeg, godt jeg nok. Det kan, altså, Og der tror jeg på, måske, at jeg har ret i, at hvis jeg lever på den måde, jeg gør på, ja. og hvis jeg ikke gør noget tåbeligt dumt, fordi hvis alle kan gå ud foran en bil, når hele deres intuition siger, at det skal lade være. I, I, det, det, tror jeg på, men så kan jeg jo grine af mig, hvis I læser min dødsannonce om fire år. <laughs> ja, så må vi tage det som sådan. Det ja. er skal også vi... fuldstændig 100% sund og rest. Det hjælper jo også. Jo, vi skal også lige væk fra døden, ikke? Og så går vi over til noget angst. Det er i sammenhæng med det her. Og <laughs> ah, det var meget bedre. Ja, det er ikke bedre. <laughs> angst for døden. <laughs> vi går over til noget hyggeligt. Rigtig hyggeligt. Det er blevet sådan en almindelig ting, angst. Det, og det tror jeg er godt, fordi det... Den har altid været den der. Den har altid været <laughs> der. Det er bare nu, åh, det er det, det er. Ikke? Nå, det er det, det er. Altså, det man kalde det nervositet, eller neuroser, eller noget. Når... Jo, men kirkegård skrev jo meget om det begyndelsen ja. af anden, andet Ja filosoferne gjorde det, men også i krigerne, altså, i kringer, den helt, helt tilbage. Men altså, undskyld, jeg Jamen, altså grunden til, at det er fordi, nu er det, du sagde lige før, det var epigenetik og, og i DNA'et, og man kan se det. Og så er der også den åndelige rygsæk. Og der skriver du, at ja. angst er aldrig logisk. Og nogle gange er det, det så alligevel. Og så den indhenter fortiden også på godt og ondt hver eneste dag. Vi har både talenter og neuroser med i vores åndelige rygsække, som ikke nødvendigvis findes i vores DNA. Nogle af disse sider kan være tusinde år gamle, andre er fra vores seneste eksistenser. Så den åndelige rygsæk versus DNA'et. Ja, ikke? Og altså, det er... Altså, noget af angsten er jo i hvert fald ifølge epigenetikkerne jo gennem DNA'et, som sagt. De fleste, de fleste DNA videnskabsfolk vil stadig griner af det her. Det tror jeg som sagt ikke, de gør om 20 år. Okay. Um, så ja, vi har meget med os. Vi har det, du kan kalde det cellerne, jeg tror også, vi har det i sjælen. Og igen, mm. tror jeg ikke, der er den store forskel. Ikke? Altså, det er jo også interessant, at i dag ved man, at der sidder meget mere viden i hjertet, end der gør i hjernen. Ikke? Altså mm. det, det er ret... Altså vores intelligens og vores memory sidder i hele kroppen. Ikke? Ja. Maven, hjerte, det er ikke kun i hjernen, og det er ikke kun i hjernen, at vi tænker, og det er ikke kun i hjertet, at vi føler. Mm. Det hele er blevet mere holistisk. Der er en meget større forståelse af, hvad vi er for nogle komplicerede størrelser, og det er meget svært at og være meget firkantet omkring det at være menneske. Ikke? Mm. Men så hvad altså, inviterer du egentlig til, at man tager på den der rejse for sig selv? Eller hvad er det, der er vigtigt ved at kende sin åndelige rygsæk? Men det er jo netop ved at forstå ens angst. Altså at kaste lys ned i mørket mod. Altså uden at overgøre det, uden at være et menneske, der går i terapi i 40 år, eller går fra det ene kursus til det andet, uden at integrere noget som helst, hvilket er meget normalt. At man tager endnu et weekendkursus, så endnu et weekendkursus, så læser man en bog, men man integrerer det ikke i sig selv. Det, man skal jo gøre, er at arbejde med det. Øh, og det kan man kun gøre selv. Øh, så hvad hedder det? Øh, at få fat på angsten og forstå den. Og vide, hvad den kommer fra, jeg er jeg jo selv et meget godt bevis på, synes jeg jo, fordi at jeg som sagt, eller ikke som sagt, for de fleste der har ikke læst bogen, men da jeg er fire og et er jeg med til en påskejagt. Øh, hos en øh, veninde, og det er faren, der henter mig. Og øh, jeg husker svagt, intet traumatisk, men jeg husker svagt, at, at øh, jeg er ude i haven, og jeg er ked af det. Og at hans kone, som var en god ven til min mor, hjælper mig med at finde egene. Og så husker jeg et billede af ham. Da vi ældre, har jeg altid en fornemmelse af, at der skete noget. fordi at, Og jeg er meget ærlig i min bog, at jeg øhm, altid har haft smerter efter sammenlejr øh, i 20'erne og 30'erne. Og jeg gik i terapi for det, fordi det var så slemt, at øh, jeg måtte arbejde med det. Og terapeuten arbejdede med mig i overvis, uden det kom frem. <håh> det sidste sagde hun til mig, at du skal ikke komme igen, fordi det er det, jeg har været så traumatisk, at din krop simpelthen ikke vil af med oplysningerne endnu. Du havde ret. Det skete, da jeg var 5 6, Og så kom der simpelthen til mig i en meditation på et tidspunkt, hvor jeg lige havde mødt min kæreste, sad og skrev på det, jeg faktisk i dag synes er min bedste roman, der hedder Det Ægyptiske Hjerte. Jeg var så balance, og jeg var så lykkelig, og så kom det, på et tidspunkt, hvor det ikke kunne slumre ned, hmm. hvor det ikke havde særlig stor betydning. Du kunne sige, at jeg var klar, min krop var klar. Og hvis jeg nu fortæller dig, at de sidste 10 år af mit liv er de lykkeligste, hmm. har det også noget med det at gøre. Det har ikke bare noget at gøre med, at jeg har den bedste partner, jeg har haft i mit liv, fordi jeg har været gift to gange, og begge ægteskaber var fine, fine, fine. Vi har aldrig haft det bedre. Hvorfor har jeg det? Fordi jeg har klemt en lort ud for nu at være rigtig poetisk. Ja. Mm. Mm. Yeah. Og det, det der siger man også inden for regressionsterapi, ikke? At tidligere liv kan være blokeret for dig. Du, du kan ikke komme i kontakt med det, hvis du ikke er klar. Altså det er lidt samme tankegang, ikke? Og det er jo den historie, jeg fortæller via mit sidste liv, som ikke lige fra at liv, nogen vil prale med, det er som en jøde i en tysk uniform i 2. verdenskrig. Og der har jeg også meget af min angst fra. Uh, uh. Og det er det, jeg siger, mor var altid lidt, når folk... Når du skriver om reinkarnation, hvilken berømthed var du så? Uh. Fordi det er jo det, man meget ofte hører, at folk taler om. Og så siger jeg, du må endelig læse min bog. Jeg var en dybt, dybt frustreret portugisisk landsbylæge, der ville være forfatter og poet. Nej. men det lykkedes overhovedet ikke. Så var jeg født øh, jøde, men simpelthen fordi det var i Tyskland, holdt jeg det skjult, og endte med at stå på Østfronten, og var med til at skyde mit eget folk, indtil jeg simpelthen ikke kunne klare det mere, og så begyndte jeg at redde de jødiske, jeg kunne, og så jeg, kom jeg selv i koncentration, der er bedragt. Det er da ikke noget, man ønsker at prale med i sit liv. Så det er så sind, viser måske, at der er noget om stakken. Det tredje liv, jeg ved noget om i mange detaljer, det var så et mere lykkeligt liv, som totalt spejler mit liv i dag. Og det var som omrejsende kunstner. Dengang var det som musiker i Polen. Et meget, meget lykkeligt liv, hvor jeg rejste ja. rundt. Og grunden til, at jeg har skrevet flere romaner, der foregår ved Hoffer i Europa i baroktiden er fordi, jeg var der. Ja. Ikke som kongelig men som omrejsende musiker, der besøgte alle offentlige. Det er mm. det lykkeligste liv, jeg kender til. Så kender jeg til 3-4-5 andre øh, i mindre detaljer, de er så ikke med i bogen. det passer... Alt det, der lever i mig i dag. Yeah. Den, omrejsende, den omrejsende kunstner, dengang var det som musiker, og hvis du havde spurgt mig i dag, hvilket er rigtig morsomt, vi har hellere været musiker end forfatter. Ja. Men jeg mener, at universet har gjort alt for, at jeg ikke skulle have med musikken at gøre, for så gentog jeg noget, ja. og vores der skal vi jo ikke gentage. Så jeg er intet musikalt talent. Det nærmeste, jeg kom med, at være DJ på P3, og jeg elsker musik. Jeg Jamen, det elsker så, musik. så har du så det ikke så har du kærligheden til det? Jeg har kærligheden, men ikke talentet. Ja, det, og det er ja. faktisk kun nogle år siden, det gjorde op for mig, at der er en grund til, at jeg skal ikke have talentet for så vi jeg gøre det igen, så vi jeg sgu ikke have været forfatter. Det er jo det. Ja. Det er jo det, det er en interessant del den der skin, mellem om du har talent eller, eller bare elsker det, og så kan man begynde at nørde ned i, hvad kunne årsagen til det være. Og jeg er jo nødt til bare at sige, at for ja, mig... Det også, ja. Er for mig hænger astrologi og reinkarnation fuldstændig sammen, fordi det, det er sådan, jeg har, har lært det er i hvert fald, at jeg begyndte at studere mere seriøst i den evolutionære astrologi. Ikke? Så, så det, er, um, jeg sidder sådan og, og, og ser dit horoskop for mig, når du fortæller de der historier. Og, det, og jeg synes også, det er en væsentlig pointe, fordi når jeg som astrolog skal prøve at sige, det, hvad hver personen har gennemgået i tidligere liv, ikke? altså det er jo, øh, man skal lige huske det der, med hvad der sker i et liv. Ikke? Du, først var du det, det her, og så var der de her turnarounds. Der, du sagde, først så skød jeg de der folk, og så begyndte jeg at redde nogen. Ikke? altså det, det er sådan, Du kan det, simpelthen der... ikke holde mig til det længere. Altså så vil jeg hellere dø. Og det var det, jeg gjorde. Jeg sørgede for, at jeg døde. Og noget så har været en masse... Øh, en lille bitte koncentrationslejre, som morsom nok finder ud af, at den ligger i den by, hvor jeg også var lykkeligst. Og det er Lviv, der i dag er i Ukraine. Og det er... Den, dengang var den i Polen, og det var et af de steder med de største jødeudrydelser i 2. verdenskrig. Og det, der er så voldsomt interessant for mig, det var, at det var der, jeg var lykkelig som komponist i 1700-tallet mm. og rejste ud fra. Og det var der, hvor jeg har oplevet det største helvede, jeg tror min sjæl har. Mm. Og det synes jeg er voldsomt interessant, at det, der er forbundet med den største lykke, det er jo som livet er. Ja. Altså, vi har jo alle sammen haft voldsomme inkarnationer. Hvis der er nogen af jer, der bliver forskrækket over, at, at, at jeg var en. En jøde i et tysk uniform, som ikke turde bekende det, for så vil jeg blive dræbt. Jamen, hver eneste jeg har haft den slags inkarnationer det venner. Præcis, præcis. Og det er den kompleksitet, vi skal huske i et liv. ikke? At, at det er i hvert fald for mig, som jeg så, derfor, jeg kun tale om det meget tematisk, fordi øh, man skal lige virkelig sådan bruge sin øh, fantasi, når man udlægger sådan et liv, hvad kunne det have været jo, men så var det, at først så var der det her, så var der, altså, sådan er det jo i et liv, så derfor, ja, regression, det jeg synes, det er en fantastisk kombination til astrologien, det er bare det. det når du ved det, så er der nogle asymbole, der, der giver mere mening. Det synes mening. jeg jo også, du har helt ret i, og jeg kan måske lige hurtigt så fortælle en astrologisk historie, at da jeg, via en regression, jeg foretager hos en, øh, til ven kommer ned i det der liv øhm, og fortæller, at øh, jeg var jøde i Bremen. Og det, der gør det her så pålideligt, det er, at der er noget, jeg mindst vi være, var der ved at være født i Nordtyskland, som jeg aldrig har kunnet døje. Nå. Og, øhm, og jeg så ender, jeg vil gerne være forfatter i det liv, tror jeg faktisk også, men blev der aldrig, at var øh, konduktør på nattånen, og hvilket jeg altid har meget fascineret af nattåne, som barn i mm -hmm. Tyskland, det er der så også et Men alt det, der kommer frem, og så alt det med 2. verdenskrig, alt det der, som I så kan læse til, der er mere interessant, end det, jeg lige har sagt, det sker alt sammen fandme. da min progressiv måne, går hen over min sydlige måneknudes okay. konjunktion med Merkur i mit 8. hus. Okay. Og for mig, og sikkert for de fleste af jer, der astrologer, står 8. hus for fortidens traumer og de lag i sygden, som vi ikke rigtig kan få fat på. Fordi 8. hus jo er alt det, som er galt. Så det var helt fantastisk, og det skete så, at jeg så tog til Bremen, igen. Så, så, følte jeg, som jeg næsten helt aldrig har gjort siden, at jeg blev ført og op oplevede og så ting på en måde. Jeg var dybt klaverjant. Jeg oplevede mig ikke som klaverjant. Jeg oplevede mig så meget intuitivt, som I vil også kan forstå, når jeg kan skrive den her bog. Men jeg oplevede mig ikke som klaverjant. Men altså, alt åbnede sig for mig. Jeg gik den rigtige vej. Jeg bad bønder. Jeg havde også totalt tillid. Jeg ført hen, så huse, jeg mente, jeg havde været i. Det var en helt fantastisk 8. hus sydlig måneknude mm. i 8. hus oplevelser. Så må man sige, at når jeg har med kur, konjunktion med, med, den sydlige måneknude i 8. hus, det viser vel også, at jeg har talent for at gå tilbage og kommunikere om det. Yeah. Og, og måske er det derfor, at jeg har skrevet så mange bøger om reinkarnation. Altså, for det har jeg. Det hedder romaner, og folk ved det ikke. Men jeg har skrevet to romaner, der har meget at gøre med det tidligere liv. Jeg skriver det ikke i bogen, for det skulle være romaner. Mm. Men det er jo det er jo, du vælger, hvor du nu får din information fra ikke? Jo, jeg tror det helt mener, klart at det ja, der, mener, og, ja. og altså snyder det nylig i det hele taget ikke. Altså fortiden. Ja. Og så tilbage i noget, der er enormt svært at se på, enormt sårbart, og som skaber forandring. Det er 8. hus. Og så får man forløst det. Ja. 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 Så jeg har virkelig forandret noget. Jamen hele den op, jeg oplever alt det her, det, er jo det, altså, det var fantastisk dejligt for mig at, at, skrive den bog, og jeg er jo helt klar over, at klokketårnet i Piacenza, jeg er jo helt klar over, at, øh, at, den, den sikkert her i begyndelsen kun vil appellere til folk, som lytter til det her program, den er bestemt heller ikke solgt særlig godt. Til gengæld, hvor jeg har lov at sige noget, det er min 14. eller 15. roman. Jeg har aldrig fået bedre og stærkere reaktioner på noget, jeg har skrevet fra almindelige mennesker. Bagom på Facebook, rundt omkring online, til gengæld har jeg ikke fået en eneste officiel anmeldelse i de store aviser. Men det var jeg lidt forberedt på, fordi det er ikke en, de gider læse. Men, men Peter, Og hvis der det, der, kommer... det, det der kompleks der, var det ikke noget... Nu kan jeg altså ikke huske præcis få det i bogen, men er det ikke noget, som du oplevede faktisk, at, at der blev aflagt? Er du frosset, eller sidder du helt stille? Jeg tror, du er frosset. Åh oh, nej. Min kvinde, Ja. vi kan høre hinanden, Okay, vi kan høre hinanden. Godt nok, så er der, ja, der nu, var nu, det. Ja, nu du er du tilbage. Hvordan kan jeg vide, om han bare sidder stille? <laughs> Nå, nej, det var, det var bare... Øh du skriver et eller andet om det der kompleks med at altså, vil have den anerkendelse. Var der ikke noget netop det, der blev forløst i den her rejse? Uh, altså forløst, hvad tænker du på? Med hensyn til, undskyld det, er fordi jeg, bliver, jeg, er nødt til at flytte tættere på wifi, der står, det faktisk er min wifi, som er lidt ustabil, så jeg er lige ja. flyttet. Men hvis du så giver du mig en, en lige... halv time, så kan jeg lige læse <laughs> bogen igennem igen. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor det var i bogen. Men jeg mener bare, at der var noget, hvor at, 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 det der med at få anerkendelse, at det havde været sådan en, en ting for dig, og så var der noget, du fandt ud af i den her proces. Er det rigtigt? Jo, ja, det er helt rigtigt. Altså, jeg vil nok sige, at mit største problem som menneske i et, hvad jeg vil kalde, altså bortset fra min branders så oplevelse, øh, som selvfølgelig en ved er dybe traumer, før man er 6-7, præger en resten af livet. Mm. Øhm, og jeg vil sige, at jeg kommer 95% over det, men ellers synes jeg jo egentlig, at jeg har haft et, et meget privilegeret og godt liv. Og det største problem, jeg egentlig har haft, var meget selskabs, og det var, at jeg havde altid meget forudfattede meninger om, <laughs> hvor meget af mine romaner skulle komme ud. Mm. Øh, og jeg var, jeg havde dybe depressioner, som, hvis jeg levede mit liv om, ville jeg godt lave det, men jeg havde simpelthen dybe depressioner, hvor jeg ikke var mere anerkendt. Mm. Og det der, det der er, jo selvfølgelig helt idiotisk. Det er at ja, jeg har aldrig været en romanforfatter alle kender i Danmark, men hvad jeg ikke har oplevet. Mm. Altså, mine bøger er udkommet i fem lande. Jeg har været på kæmpe turné i USA med den der hedder Søren uh, Jeg har fået en fransk litteraturpris overgivet til mig af prins Henrik. Uh, jeg har bengal det er rimelig okay, ikke? Bindegal. Jeg har en fin romankarriere, selvom ja. der er sikkert... Og i dag er der næsten ingen, der kender mig i Danmark, efter ja. jeg flyttede til USA. men det... Jeg er faktisk fuldstændig tilfreds nu, men det har taget mig meget lang tid ja. at nå derhen. Og, og den ambition har ødelagt en meget stor del af mit liv, fordi jeg simpelthen ikke kunne se hvor godt det gik. Jeg blev ved med at sammenligne mig med de der 10 forfattere i Danmark, alle kender. Mm. Og det har jeg aldrig været en af de 10 eller 20. Og hvad så? Kan jeg heldigvis sige nu med 95 procent ærlighed. Ja. Godt <laughs> så. Ja. ja, for jeg tænker, sammenligning, det har ikke hjulpet så mange. Nej, det er, det, er en, det er en gift. Også fordi vi jo alle sammen har vores vej også, altså. Hvad hedder det? Um... Ja. Ja, vi har alle sammen okay, på os så, vej. Det var min vej at skulle gøre, og det var det, undskyld, også fordi, jeg ja. var ved at flytte samtidig. Jeg er ikke helt fanget, hvad du spurgte om. Og, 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 det har jo helt klart også været, og hvis vi, skal, hvis vi skal tale astrologi, som du godt kan lide, og det kan jeg jo sådan set også selv, så, så griner jeg jo meget af en ting, fordi jeg, jeg er født med en jupiter pluto konjunktion tæt på min MC. Og det er jo dybest set en blanding af storhedsvandvid og, øh, og mindre Altså, det, det betyder mange andre ting også, ikke? Op og men det ned, har den der. Jo, det har den der øh, bipolære op og ned, og også en, en, en karriere, der er meget ujævn, ikke? Altså, ligger der jo også i den, ikke? Og hvad hedder det? Øh... Den synes jeg så, jeg har mistet nu, men jeg er jo som sagt også... Jamen, altså, jeg skulle... Øh... Ja, jeg skulle næsten blive 60, før jeg lærte det der. Det må jeg jo indrømme, ikke? Og nu er jeg 68, og mm. det er jo også en af grundene til, at... at, at, at mine prioriteter i livet er simpelthen blevet sundere, ja. som alt er blevet. Og på et eller andet plan mener jeg jo også, at når man har haft de der frygtelige oplevelser, jeg har haft, så på et eller andet plan kompenserer man jo hele tiden. Altså man føler sig som et dårligt menneske. Man føler sig, at man ikke er nok. Øh, og jeg har været, jeg har været meget selvdestruktiv på, på mange måder i, i, de yngre dage. Øh, så jeg er så altså en af dem, der er bevis på, at hvis man har nogle rigtig lige last, og det håber jeg, at der er nogen, der kan spejle sig med, så bliver livet altså bedre og bedre, okay. når man får fat på dem. Yeah. Men man skal have fat på dem. Man skal have fat på dem. Og det, det, det har hjulpet dig til at gå tilbage i tid og ja, det, tænke det er på rent? Ja, okay. L der var et, med at tal med alligevel. det, er også, det, er også, har også, øh, altså det, altså at acceptere i livsbetingelser og hvem man er, og til en vis del ens karma, det, det gør mm -hmm. noget helt andet ved det. Det gør, at man begynder at få et mere sundt forhold til det, der hedder forventninger, ikke? Og mine forventninger gjorde jo, at hver gang jeg udkom med en bog, så gik det ikke godt nok. Mm. Altså, jeg kan fortælle dig, at jeg altid griner af mig selv. Jeg udgav 15 romaner, jeg var tilfreds én gang. Mm. Det var den, der hed Flødeskogsfonden, der jo handlede om 2. verdenskrig, fordi den den opnåede det hele, den opnåede priser, den opnåede at ligge meget længe på bestsellerlisten, den opnåede alt det, som jeg mente var en succes. Hmm. Og det er ikke engang min bedste bog, selvfølgelig er det ikke det. Ja, så er der det, der sikkert kan spejle sig i ambitioner yeah. og forbringere, det er godt til en vis grad, men det kan også ødelægge et menneske, det ødelægger ja. næsten mig. Ja, det er jeg helt sikker på. Altså jeg kan i hvert fald, alle lige her <laughs> kan og kan vide, om jeg derude ikke også kan, Altså ambitioner sammenligning. og sammenligning. Og, netop som du ja, siger... sammenligning er en gift, ikke? Og man bliver, Altså jeg, bliver, jeg skulle også ved med at lave dem. Altså, jeg er bare lidt sundere nu, ikke? Jo, det der med at kunne se det oplevelsen. Altså at være set oplevelsen. Og der synes jeg, at for at få det ind i mit liv, der trækker jeg meget på sind Altså, der lænder tilbage og, og... ikke hele tiden være ude i det, som tanker nu synes, du skal. Men jeg havde lige et citat mere. Fortiden ændrer sig, når vi prøver at forstå den tolke den eller bedømme den, for selv vores forståelse og udlægning er præget af vores præferencer, fortrængninger og forholdet til vores egen historie. Altså, så fortiden ændrer sig. Er det det, du siger her? Ja. Øhm, altså, hvis vi skal være filosofiske... Det synes jeg. Foregår alt jo nu, ikke? Altså, det kan vi ikke rigtig have et forhold til, når vi er rationelle. Selvfølgelig kan vi ikke det. Vi kan jo se os i spejlet, vi bliver ældre. Uh, vi har en fortid, og vi har forhåbentlig en fremtid. Men i det, vi forlader jorden, planeten jorden, så er der ingen tid. Og det er jo videnskaben også enige om, fordi dem, der farer ud i rummet i uh, en rumkapsel har ingen fornemmelse af, hvor længe de har været væk. Et utal af science-fiction-film og bøger er også bygget på det. Så, og vi ved også, at når vi har oplevet, så med de døde, vil, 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 vil de opleve, at de måske kommer til os 20 år efter, men de vil jo opleve, at det sker lige efter, hmm. siger de. Altså, der er ikke, så hvis vi kan acceptere alt det her, så tror jeg på et eller andet plan, øh, også at fortiden ændrer sig i kraft af, hvad vi oplever og hvad vi øh, gennemlever. Og hvis man synes, det her lyder som noget brød, så vil jeg sige noget, der i hvert fald er et faktum. Det er, at verdenshistorien bliver omskrevet konstant. Okay. Vi har nogle meget faste meninger om, hvad der skete. Der skrives historiebøger om det. Og så opdager man nye udgravninger, der totalt modsiger det. Og det sker især meget i øjeblikket de sidste 20 år. Det, jeg tror, at vi kommer til at ændre total mening om utrolig mange ting. Så på samme måde er det lidt, tror jeg, det er lidt som os, at at, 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 på en eller anden måde ændrer fortiden sig jo også med, at vi bliver mere modne og ser, hvad vores andel var af det. For eksempel kan offerrollen begynde at forsvinde. Det er jo en meget stor del af vores fortid, hvis vi har det. Den har jeg da bestemt haft en del af. Og det må jeg der ærligt vil nok give mig lidt ret i, at det har I nok også haft en dag. Yep. Og det betyder så også, at fortiden jo faktisk ændrer sig, og vores syn på for eksempel vores barndom kan jo i allerhøjeste grad ændre sig af, at vi bliver mere modne og forstår vores umulige forældre lidt bedre. Mm. Så det mener jeg er en proces, altså at fortiden er ikke bare fortiden. Og, og som sagt, jeg elsker det der eksempel med, at, at verdenshistorien ændrer sig. Man finder nye udgravninger, man finder nye dokumenter som man konstant sikkert skal omskrive de der skide historiebøger. Mm. Og øh, altså påvirket... De, at... Det er så simpelthen ikke mere, hvad man skrev. Man Nej. har lige fået en... Altså, tænk på den stakkels historiker, der har fået en, en, der lige har skrevet en BHD, og dybt dogmatisk om, at de ved meget mere om den del af den der lille del af, af historien end alle andre. Jamen, så ændrer det så måske via, at man finder nye ting. Og så igen fortolkning, ikke? Ja, lige op. Og fortolkningen, som du... Jo, altså... Den drejer sig om. Jeg håber ikke, at jeg vugger for meget. Det er fordi, at jeg måtte finde et andet sted, og så sidder jeg og holder computeren. Jeg synes, du gør det I så godt. Det er søsygt derude. Nej, <laughs> nej jeg, jeg lægger ikke mærke til det. Og så er der dem, der måske vil mærke, at der faktisk var nogle tøjdyr bag mig. Og nej, jeg er ikke nogen børn. Jeg er bare meget barnelig. <laughs> Nå, no, dejligt. Jeg så dem gang. <laughs> så jeg er jo lige nødt til at introducere min øh, tøjtiger. Ah. Og så har min kæreste og jeg er jo også to vidunderlige katte, og de er helt levende. Men hvorfor har du ikke en zebra? Jeg synes, du skriver at eller du elsker zebraer. Jeg elsker zebraer. Ja. Jeg har også en lille zebra et andet sted. Nå, okay. Ja. Var du ved at sige noget om fortolkning? Nå, nej, men i, altså, at, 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 fortolkninger er jo også en del af virkeligheden. Altså, men dybest set ja. er det alt det, vi lige snakker om, ikke? Ja. Altså, at, at, vores fortolkninger af fortiden bliver jo også bedre af, af kraft af, at vi vi forstår øh, os selv bedre, at vi forstår vores forældres hvor de kom fra, og at de havde det svært på nogle områder, det gjorde, og en, en af mine forældre ja. var sådan, var, var meget svært her med at gøre, men det var der så også lidt en grund til. Det, det er og, øh, ikke? fordi for eksempel... Også er det, en generation, som... der ikke forstod at arbejde med sig selv så ja. meget, du ved sådan nogle ting, ikke? Det er jo netop det, og det man får øje for i dag, som kan gå under kategorien udviklingstrauma, og bare været sådan normalt for tidligere generationer, Altså lad os sige en, en familie eller en forældrepar, som, hvor det var vigtigt, at, at vi, skal bare, vi skal bare være ordentlige, og det, vi skal bare sidde sådan her rundt om bordet. Det er vigtigt for os, og øh, om vi er ude at spise, eller når der kommer gæster, så er der et eller andet. Det, det, er bare vigtigt. Altså for dem var det bare sådan, det er høfligt, og det det, vi gerne vil opnå i livet. Hvor at dem, de der børn, der så vokser op, i deres fortolkning er det jo et traume potentielt, ikke? Altså lad os sige, det er det, fordi at de er blevet overhørt, og de er bare kun blevet øhm, lyttet til på det ydre niveau, og ikke på det indre. Så, ja, ja. så det, der, skal, mm. der er jo en masse processer, der, så skal, der skal til for at forløse det, men hvis man prøver at se på det udefra, og se på de der forældre, så var det bare deres norm, at det skulle være sådan, ikke? Ja. Jo, jo, jo. Jo, jo helt enig, helt enig. Mm. Helt enig. Den sidste ting, jeg vil nå at spørge dig om, det er i forhold til drømmene. Kunne du se lidt op det med, hvordan Drømmene advarer os om, hvem vi beholder os fra, og giver os direktiver til hvilken rejse, vi skal tage på, og hvordan drømmene også skal handle om parallelt liv. Det var sådan en lille spørgsmål ja, til sidst. Altså, jeg tror jo selvfølgelig på, at hvis man tager drømmene alvorligt, og hermed mener jeg ikke, at man skal tro alt det, man drømmer, er forudsigelser, for det er det på ingen måde. Men altså hvis man er bevidst om, at man har en medfød ressource, der hedder drømme, og at man i hvert fald, mindst af alt, skriver de stærkeste ned, så begynder man jo at få en allieret, der er meget stærk, der kan give en ufattelig mange oplysninger omkring sit liv. Og ja, jeg nævner blandt andet, at jeg er nogle gange blevet advaret mod at have med nogle mennesker at gøre, det betyder ikke, at de er dårlige, men det kan bare være, at de er dårlige for mig. Mm. Det skal man hele tiden huske. Mm. Øhm, og så har jeg som alle, som mange, altså jeg vil sige alle, der så drømme alvorligt, har jeg haft forudsigelsesdrømme, der har været rigtige, og så har jeg haft nogle reinkarnationsdrømme også, øhm, hvor jeg simpelthen har fået nogle ting at vide. Og den stærkeste, jeg nogensinde har haft, er stadig at den, som gjorde, at jeg gik i regression om det tyske liv. Fordi den, den er, som man tror, det er løgn. Fordi drømme skal jo ofte tolkes. Drømmesproget er jo ikke nødvendigvis realistisk. Det, det viser, det har et andet sprog, uh -huh. som er symbolsk, symbolsk. Men jeg havde en drøm, der ikke var sprog symbolsk, og det var det klareste vision, jeg har haft. Jeg får helt kulgys, når bare jeg bare ved, at jeg skal fortælle det her. Uh, det startede med en stemme, der sagde til mig, dette er, hvad lever i dig. Så så jeg en ung mand, og da jeg vågnede op, vidste jeg, at det var sådan 1910-1920'erne, måden han var til på, i uh, sad en hestevogn, og han var bange for krigen, der kom. Så det har nok været lige før første verdenskrig. Uh, så ser jeg en skøttegrav jeg sidder i sammen med tre andre. Og så ser jeg en mand, der læser teosofi, men er jøde, og har svært ved at få de to ting at gå op. Og så ser jeg en bogbrænding. <tryk> Og i det sekund, jeg vågner, siger stemmen, og lad kæft for frø, jeg kunne løse det nu, så siger stemmen, dette er ikke en drøm. Dette var din sidste inkarnation. Ej, ah, okay. Det var ret vildt Jeg har aldrig lige, at... noget lignende, at... lige og... noget liggende, aldrig til at opleve Men Ej. prøv at tænke på, hvor vigtigt det var for mig. For det første mm. skriver jeg den roman, der hedder som kun er løsbaseret. Det er ikke mig i bogen, men men Og den gør så, at jeg kommer ud til det største publikum i mit liv, og dybest set får en livsdrøm opløst. For den var et, et kæmpe hit i 2001, og udkom i mange okay. lande. Ikke nok med det, men langt vigtigere er så altså også, at traumerne der er forbundet, det faktum er jeg som 11-årig siger til min mor, at jeg vil aldrig have en pistol i hånden. Og jeg var aldrig køre i bil. Mhm. Det sagde jeg, da jeg var 11 år til hende. Okay. Og det havde noget at gøre med, at jeg... Og jeg var også militærnægter i det her liv. Jeg, jeg skal ikke i krig igen. Og jeg har så også senere fået flere billeder af at være på, på, Østfronten, hvor forfærdeligt det var. Så, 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 så den drøm har har, har har, ændret mit liv. Både mit forfatterliv, men altså endnu vigtigere mit sjæleliv. Mm. Altså, øh... Til at forstå de sammenhænge, ikke? at forstå, hvorfor jeg er sådan en pacifist, og hvorfor jeg aldrig vil have en pistol i hånden. Ja. Altså aldrig. Altså, det, og jeg det... bruger jo i en sag, hvor mange har pistol. Ja, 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 ja. ja, Men altså, det matcher bare virkelig godt, hvordan jeg, jeg ser på virkeligheden, at det både, at det kommer et sted fra, men også, at der er en mening med det, og den mening øh. handler typisk om at forløse noget, eller gå i en anden retning end noget, og, og jeg tror Kom bare, det man skal anden. huske en gang imellem, at der er nogle gange, altså går over, før du forstår det. Ja, ja, ja. Altså, det tror jeg, at mange af os er enige i, der har prøvet det. Altså, det er ikke sådan lige om morgenen. Altså, du Ej. opdager nogle gange, hvor geniale drømmen er. Du oplever jo også forudsigelser, der kommer 10 år senere. Vil du høre en skør, jeg siger det bare lynhurtigt, bare en gerne. Skør, skør, drøm, jeg havde. Eller det er ikke skør, jeg, jeg, jeg værdsætter den, jeg står den ikke endnu. Men øh, af så drømte jeg sådan ud af et mørke, så kommer der sådan en grøn hånd, sådan en grøn, kæmpe, kæmpe hånd, som man bare ved, der kommer et monster. Men jeg når kun til, at sådan armen kommer ud også, sådan en grøn en, og så siger den, at, at dens navn er Logos. Wow. Er det ikke vildt? Og så vågner jeg. Vildt stærkt. Ja, så jeg har ikke, altså, jeg værdsætter den, men jeg ved ikke, og jeg havde ikke set nogen gyser eller noget inden, så der er et eller andet. Logos. Hvad er det, Lukas? Det er græsk. Hvad er det, det, betyder? Jamen, altså, er det, ikke det, er det ikke det, der betyder ordet? Det er sikkert, men uh, jeg ja. troede, du vidste Du ikke, det op med det samme, ja. eller hvad? Nej, det giver bare ud fra, at jeg vidste Men nu sidder jeg her og optager, så bliver jeg nemlig som jeg ved det. Men jeg tror, at Lukas, det betyder ordet med, altså med stort ord. Med, med stort O. Ja, det, altså, det virker som en meget stærk program. Jeg aner mm. heller ikke, hvad den betyder, men det, det finder du ud af i ja, hvert fald. Ja, det, det tænker jeg. Ja, jeg regner med, at, der kom, at de fortæller mig mere. Altså, det må være en serie, det der. <laughs> Ikke? Der må komme mere. Det Men i hvert fald, den er i hvert fald stærk. Ja. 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 Nå, Peter Fugtdahl fik jeg sagt dit navn rigtigt den her gang. Peter H. Fugtdahl Fugt Jeg er meget glad for det, H. Ja, det skal også med. Det bruger jeg altid. Peter H. Og det er sjove er, at der er jo folk, når jeg siger det, der tror, at jeg har været psykolog. Det kunne jeg faktisk aldrig drømme om. Øhm, det kunne du ikke. Det, det, er, det er simpelthen fordi, at hovedet står for Huda, som er min mors øhm, jødiske-arabiske familie. Min morfar var født i Palæstina. Og øhm, selvom jeg holder lige så meget af min fars side af familien, så har jeg meget mere til fælles der. Og meget, jeg, er meget, jeg er meget interesseret i den del af verden også. Så jeg tog navnet, og det sjove var, at efter jeg tog det, var der en numerolog, der fortalte mig, at øh, i det jeg havde var Peter H. Fugdag. Det var meget bedre for min karriere, og ved hvad der skete? Første gang, jeg brugte den, skrev jeg en roman, der Drømmer for Palæstina over min morfars liv. Og fandt netop ud af, hvor meget jeg havde til fælles med ham. Hmm. Det var min første bestseller. Så niveau 1 har altså ret. Det gav mig mere succes. Jeg er bare sådan en, der ikke... Jeg kunne altså personligt ikke drømme om altså, altså, hvis det var bedre for mig at hedde Preben, altså, altså, eller, eller Peter med to T'er. Det det, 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 vil jeg ikke gøre. Okay. Og jeg synes, det der også er så smukt, at jeg vidste ikke, at det var bedre numerologisk. Jeg gjorde det simpelthen ja. på grund af min morfar og min mors familie. Det er faktisk smukt, ikke? Fordi der er noget intuitivt i det. Jeg vil sige, da jeg skiftede navn... Og derfor, der... så bliver jeg faktisk... Jeg må indrømme, når, når folk siger Peter Fugdal, det kan jeg ikke lide, fordi Nej. det er ikke rigtigt mig. Det er Nej. Ikke mig. Nej det er Peter H. Fugdal. Sådan. ja. ja. Ja, men hvis jeg bare lige sige, at jeg har skiftet navn, det var det nok, der var det, fordi det der, som du siger, hvad nu, hvis det så bare faktisk begyndte at gå mig bedre, det måtte det gerne. Men det fandt jeg hurtigt ud af, det, det synes jeg ikke rigtigt, uh, det havde, jeg synes jeg ikke, der var et, evidens for. Jeg kunne, og hvis det gik godt, så synes jeg ikke, det var nødvendigvis lige var navnet. Men det, jeg kan rigtig godt lide det nu, fordi det har skabt en afstand mellem mit navn og hvem der er mig. Det kan jeg godt lide. Okay. Jeg kan godt lide, at jeg ikke er identificeret med, med navnet. Det, det, men det lyder ord. meget godt. Det lyder meget altså, godt. Det er et ord, det synes jeg. som henviser ja. til mig, men jeg har ikke følelse af klemme for det. Det er dejligt. Nej, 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 nej. Der er ikke nogen, der har mobbet mig med det her navn endnu så Der jeg ikke følelse af klemme. Det kunne man klemme. godt tænke sig nogen billigdom, men uh, hvorfor skulle de også? også, jeg har ikke, jeg har ikke bemærket det. Jeg er ligeså glad de mobbet. Nu, det er nok det. Det er nok også det. Det er også alt for sødt, til, at man skal mobbe. Ja, der. Peter, det synes jeg også. Det synes jeg også. <laughs> nu må det være nok med det. Ja. Tusind tak for, for det her, mand. Det var, det var virkelig oplysende og spændende, og jeg tænker, at vi alle sammen har vores personlige rejse at skulle på. Og så kan man jo finde din bog både på e-bog og på lydbog. Jamen, Det jeg, at jeg skulle, jeg, skulle jeg være klam og vise, hvordan den ser ud. Det kunne det godt. Ej, det skal ikke være klam, men du må godt vise bogen. Ja, fordi nu har du ikke gjort det, så er jeg jo Jamen, det er, fordi jeg kun har den på e-bog, så, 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 så og det er jeg sidder og viser sådan noget. det er jo rigtigt. Kan ja. man se det her nu? Lige der, ikke? Lige der. Sådan der. Der er klokketårnet ja. til dem, klokketårne, der ser. i Pia så den kan selvfølgelig fås over alt, selvom ja. den jo i dag bestiller boghandlerne ikke særlig mange bøger hjem, så ofte skal man bestille, det ved alle forfatterne. Ja. Men uh, det er jo lige, tak ja. fordi jeg fik lov til at lave det lille ulidelige reklame. Nej, uh, det er det, det er det, du skal ud i Og vi har jo trods alt talt om det bog, så. Præcis. Ja. Mange tak, Peter. Fortsæt ja, se god dag tak. over i USA. Ja, jeg bor i Portland, Oregon. Portland, Oregon. Ha' det godt. Spørgsmål. Ja, selv tak. Tak Ej. fordi I gad at høre på mig, dem der er blevet hængende. I skulle have en ja. medalje. Ja, det skulle I altså. Simpelthen. Hej.